Elkebakker, glidebaner og skøjtebaner. De fire unge londoneriner herude munter sig i Wimbledon Park, hvor skøjtebanen må have været særlig fin, som man ser det her. Er banen blank som et spejl, og de fire nydelige unge skøjteløberske har fire lige så nydelige dobbeltgængere. Det er simpelthen på sådan noget glat is. William S. Hart, filhelten, kopperidealet på det hvide lærred, er nu blevet for evigt i bronze i et karakteristisk revolverstilling. Statuen er en naturlig størrelse og var en af sensationerne på en stor udstilling i New York for nyligt. Det er altså 1926, så de der kopperfilm, det er jo nok det man startede med stumfilm. Kobber og indianer og sådan nogle ting, så de har altså været mange år. Yes. Det kan man da kalde en nidkær præstekone. Mrs. Blaze hedder hun, og hun bringer på denne måde det sande evangelien ud til sine medmennesker i New York, som er sært af plakatens ordlyd. Tilhører hun selvfølgelig hendes mand, pastoren, de pinsetroende og indbyder alle til at overvære gudstjenest i en bestemt kirke. En lovlig amerikansk måde, synes vi, men i USA er det ganske dagligvis. Ja, det er pinsekirken, det er dem, der tror på tungetal, de snakker sådan noget vrøvlesprog, mener det er sådan noget sprog for Gud. Og så laver de sådan nogle profetier, nogen der taler højt, det er sådan noget vrøvlesprog. Og så er der en anden en, der oversætter det. Det er tungetale, at det der døbt i Helligånden der. Jeg var en del af Pinsekirken i København, fra jeg var 13 til 16-17 år. Noget, der hedder Elimkirken inde i Kronprinsens Gade over for Café Sommersko, men de findes ikke mere der. Men min søster, hun er ikke i Pimlen, noget andet noget frikirk. Hun er stadig i sådan noget der. Min storesøster er vel stadig dybt troende, også hendes mand og sådan noget. Men det skal jeg ikke have mere af noget. Det der er jeg så fattig med, det der. Forleden ankom et helt løbetog til London. Det skal ikke være nogen vittighed. Det var virkelig et godstog med flere vognlandinger løber. Især i alt 70'ens 20'erne. Dyrene var sendt fra deres hjemland for over Paris og bestemt for det store forlystelses udstilles etablissement Olympia. Og simpelthen 70 løver. En ny Paris opfindelse er det selvlyse helle, som man nu kan se på de parisiske boulevarder. Ved aftentid er trafikken her i undertiden enorm, uden at belysningen er helt tilfredsstillende, og det kan da knibe for fodgængerne at finde de fredfyldte pletter mellem kørebanerne. En række konvekse glasskiver er anbragt på hellets kant og synlig på lang afstand takket være refleksvirkningerne fra boulevardlygter. Det er sådan nogle reflekser så. Ja, men den trafik er jo ingenting i forhold til i dag, jo. Men da man rejste altså ikke særlig meget, dengang 20'erne, det var kun helt vilde, rige mennesker, der rejste til Middelhavet og sådan noget. Rejste til den franske Riviera, det var kun helt rige folk. Altså almindelige mennesker rejste måske til Jylland og på Fyn, de rejste på badehotel. Men jeg tror ikke sådan folk holdt ferie, sådan almindelige mennesker. Den egyptiske Sphinx Fix, der i årtusinder har ligget som en gåde for menneskeheden, truer nu med at bukke under for tidens tand og ørkenes sand. Forvitringsprocessen i statuen er nu så fremskreden, at man har taget fat på at kitte revnerne med cement, og samtidig søger man ved energiske udgravninger at forhindre kolossens fuldstændige tilsanding.
For nyligt spacerede en artist i Chicago ud af metaltråd på toppen af et tårn til et andet højpunkt. Tværs over gaden og altså i en svimlende højde. Han havde et skørt på, det vil sige en kurv uden bund. Og med denne uhyggelige hindring om benene, placerede den dumdristige mand ud til en trapez, hvor han udførte en række halsbrækkende øvelser. Overfald af velorganiserede banditter hører endnu til dagens orden i Amerika, og med forkærlighed udvælger disse bander bankernes pengetransportautomobiler. Vort billede viser et nyt og absolut skudsikkert panserautomobil, som en af de store banker i Detroit har lavet bygge. Så man ser, at funktionærerne bevæbnet til tænderne. De moderne oceandamper er indrettet efter et hvert storstadsmenneskes kredsen behov. Med koncertsal ombord, svømmehal, biograf, bank, ja, endda en kirke, findes der for andagssøgende. Her sætter et katolsk alter i damperen Berlin. Jeg skal kigge den her igennem. Jeg har læst de her, men nu læser bare fra en ene til den anden af. Manden her fra Nebraska, USA, har i 30 år levet et fuldstændigt eneboerliv. Han er vegetarianer, tager snebad om vinteren, sandbad om sommeren, og med sine 70 år rask og frisk som en yngling. Han håber at opleve verdens undergang, som han mener er. Om vinteren får pelikanerne i New York så af fortælle en opstrammer, når kulden er for slem. Hvad det er for en hjertestyrkning, melder historien ikke om. Men fuglen her syntes på det bestemteste at protestere mod en sådan behandling af i en forbudsland. Og det er så kun det her blad, man kan finde Gyldenspjæt og Knold og Tot. Der står eneret for Skandinavien, så det er kun i hjemmet. Men det er så også kun det, de har så lige nu. Det kan godt være, at de har nogle andre tegneserier om senere. Det kender jeg ikke. Jeg kender ikke det blad jo. Den over sidste 50 år jo. Gyldenspjæt blev hele natten på kontoret. Jeg skal lige tjekke, at vi har uploadet noget video. Men jeg tror, det passer meget godt, at det begynder sådan at læse sådan hen på tidlig aften. Så jeg ikke starter klokken 10, fordi jeg skal ikke sidde og kopiere alt muligt til klokken 1 nat. Jo. Når klokken er 12, så skal jeg så selv tænke på at sove. Nu ved jeg ikke, hvad for en thumbnail jeg skal vente her. Jeg skal vælge. Nå, det er min engelske vlog og min aftensmadvideo. Er jeg virkelig behandlet. Og klokken er 7:30 nu. Jeg skal lige have skrevet til den der sælger, og lige svare, jeg godt for køb den der fine bog, hun har. Det skal jeg også lige ordne der. Gyldenspjæt, nu kan de godt gå hjem. Men ring først til, ring først hjem til min kone og sig, at jeg bliver her i aften, til jeg er færdig med at gennemgå regnskaberne. G, nå, så blev jeg da heldigvis færdig med det hele, men nu er klokken også 2 nat, og jeg er træt og snydesøvnig.
Nu skal det gøre godt at komme hjem i køjen. Tak, de har lukket af, da de gik. Jeg har lukket inde, jeg har klemt nøglen, og jeg kan ikke engang komme til telefonen. Så man låst inde. Hej, er der nogen dernede? Så kom herop og hjælp mig med at slippe ud. Jeg har lukket inde. Nej, der er stadigvæk ingen, der svarer. Først klokken 6 om morgenen kommer portneren, der skal gøre rent. Har de været lukket inde hele natten? Nu skal jeg hente nøglerne. Gyldenspjæt. Nå, endelig slap jeg dig ud, men nu er klokken også hen og 7. Så jeg bliver nødt til at lægge mig til at sove hele dagen. Fru Gyldenspjæt, der har siddet oppe og ventet. Nå, så nu begynder han at blive ude hele natten. Det skal jeg da nok få sande stopper for. Fru G. Kører hurtigt hen til min mands kontor, så jeg når derhen, før han kommer. Han skal ikke fortælle mig den historie om natarbejde. G. Det er en køn en. Her er ingen hjemme, eller de sover. Det bliver i hvert fald ikke lukket op. Ja, så må jeg jo gå tilbage til kontoret. Fru G., nu har han naturligvis brygget en eller anden god historie sammen, som han vil proppe mig med. Man skal ikke få tid til at fortælle mig den. G., godmorgen, lille Rasmine. Er du her? Nu skal du blot høre, hvordan. Fru G., nej tak. Jeg bryder mig aldeles ikke om at høre dine forklaringer. Kom her. Så tror jeg simpelthen, han får et blåt øje, du. Læge, jeg skal se til dem i morgen. G. og herr doktor. Opsæt det heller til i overmorgen. I dag og i morgen vil jeg gerne have lov til at sove ud. Jeg tror simpelthen, han har fået et blåt øje der. Ja, så har vi den der fortsatte historie om mistænkt fortsat fortællinger for piger og drenge af Erna Heinberg. Det var de to drenge, men der var noget med, at der var en mands navn, de ikke måtte nævne i familien, fordi han muligvis har stjålet et guldarmbånd, eller en kunstnertype. Og han var far til en eller anden en der. Og ham der drenge der, han har hans ven på besøg med det skib. Og ham, den anden dreng, han sidder inde på værelse og overhører samtalen. Og så går de ned med det skib og skal sejle. Det er sådan, hvad der skete, jeg kan huske. Ja, så tager Frank de sidste 3-4 svømmetag, før han når stenene og kan have sig fast. Jeg tror simpelthen, han faldt i vandet. Og hvis fru Holst troede, at mor drømte og drev tiden væk, så tror hun rigtig nok fejl. For var mor ikke på koncertrejse, øvede hun sig hjemme, så roerne klirrede. Eller sad ved siden af ham og tærpede skalaer og etyder. Turde han dog bare spørge Asger ud. Det er så Frank og Asger. Jeg ved ikke, hvem der er sønnen af moren og hans kammerat. Turde han dog bare spørge Asger ud, om han nu også bestemt troede, at den nye piges far havde hugget den amring. Men han turde ikke. Der havde hele tiden efter balladen på gadehjørnet været noget over Askers ansigt, som han sagde. Du våger at spørge om mening med dette her. Og nu før havde han jo lovet sin mor ikke at nævne den historie til nogen. Næh, man måtte nok pænt tige stille. Om Asker det, så Asker er sønnen af den mor der, tror jeg, og Frank det er hans ven. Du våger mig at spørge mening med dette her, og nu før havde han jo lovet sin mor ikke at nævne den historie til nogen. Nej, man måtte nok pænt tige stille, send om det knep. Bare til man kom hjem i eftermiddag, hjem til Lisbeth. Du store, hvor han længtes efter at fortælle Lisbeth alt.
Det var rart. Klokken var blevet halv et, så havde arbejderne fra saltværket middag, og så risikerede man ikke noget ved at snige sig inden for plankeværket og sætte sig på stenglaciet, der skronede sig ret ned mod vandet. Her var så godt, der flød ikke olie fra motorbådene, som inde i havnen, og strømmen var aldeles god, fordi man var uden for løbet. Der var ordentligt fut i brættet i dag. Det var frelandsvind, så det foreslår noget. Og det var et tidligt øjeblik, da de satte havørnen ned på det klare, grønlige vand. Først var ankertovet selvfølgelig gjort fast. Asger havde egenhændigt bundet det om en stor sten inden på glaciet. Vinden tog de mange hvide sejl frem på de små bølger, båret af vinden, der førte ud af vuggede sejleren. Som den dog lå på vandet, der var noget andet end almindelige legetøjsbåde, der krintrede ved den mindste vindpust. Flot var. Asger strålede, hans runde kinder blussede af stolthed, som han stod der med armene over kors og nød, hvordan havørnen skød fremad. Og sikke en længsel på det andet anketorv var, det er der nok 20 meter, tror du ikke? Frank, der sad på stenskråningen med hænderne over under hagen, og de små, lidt skælende øjne hæftede på sejleren, der nu var et godt stykke ude, så op for at svare. Men Asger fik aldrig hørt, om han også gættede på de 20 meter. For i det samme lød der en ramle, først bag dem, først så ved siden af og så foran. En ramlen og så et plask i vandet. Og plasket lød lige frem for dem, og var så kraftigt, at saltvandet sprøjtede op i deres ansigter. Asger råbte kun et ord, ankertorvet, men det skreg han også ud og spærrede de blå øjne op i rejsel. Dit fjols, du havde bundet det alt for løst om stenen. Strømmen rev det af, og stenen rullede ind dermed. Frank var sprunget op og stod med skævende ben på glaciet. Hans øjne vil ikke få skibet derude. Frank, lille Frank, Asger græd rigtig åbenlyst. Vil du ikke hente det til mig? Du svømmer så godt. Du kan hurtigt få lidt tøj af min bluse, mit slips. Frank ikke så meget, som vendte sig til siden. Han åbnede heller ikke munden, nikkede bare. Uden at tage øjnene fra skibet, knappede han lærerstrøjen op og sparkede de utrådte sandaler af fødderne. Så lød der endnu en gang et plump i vandet, og tilbage på stedet stod Asger alene. Med opspildede øjne fulgte han den lille krop, der pilede fremad i det grønlige vand. Åh, så dejlig strømmen førte den fremad, men strømmen havde også godt taget i havørnen. Næsten drillagtigt dansede den over bølgerne. Hans dejlige skib skulle det glide fra ham på sin første tur, inden han endnu havde fået vist alle kammeraterne det. Åh, men nej. Frank var nu alligevel en knop til at svømme. Han skal spille med få et af de gamle små sejlskib, hvis han bjerger det derude. Nu får de jo alligevel lov til at ligge på bunden af legetøjskabet. Han har nået flygtningen næsten da. Nu rækker han armen i det pjaskvåde skjortærme ud og griber efter skibet. Nu når han det, og det fjols. Nu dukker han det helt under bølgerne, bare fordi han får vand i munden. Er det en maner? Kovret på dørene kan du ire. Nå, nu kommer de der op begge to igen. Frank får fingrene i ankertorvet. Ja, selvfølgelig, det er da godt. Han kommer i tanke om det. Det har en anden en, der hele tiden mener.